I dag vil jeg lave et review af 95 dele sortiment fra Powerstar. 4 romerlys med hver 6,42 gram i. Øh, 16 jordsole med 12,8 gram per 8 styk. Kan I lige se 1,6 gram per styk. Så har vi heksehyl, 0,99 gram per styk. Dem er der 30 af. Så har vi 6 faldskærmsraketter med 6 gram i. 2 gul stjerne med 8 gram i. 1 rubin flash med 13,5 gram i, eller 2 af dem. Og 2 rød stjerne med 8 gram i. Og 2 color flash med 36,3 gram i. 12 multiflash container med 2,5 gram i hver styk, og 16 cracking balls med 1,3 gram i hver, og 20 hotshots med 8 gram i alle 20. Det var sådan set det. Jeg har prøvet det. Det er et rimelig godt sortiment.